It's good. Thank you.
anda. Vi spiller ikke fodbold i Filippinerne, skat. Nej, vi spiller ikke fodbold, skat. Vil du vise mor, hvordan man spiller? Ej, du er dygtig, skat. Men her er mål, jo. Skal vi hjem nu? Ikke også? Ja. Så hent din hjelm og cykel. Åh, jeg skal tisse. Ja, og så tisse lige derovre. Hvor skal jeg tisse?